Hej hej, og velkommen til. Jeg står her bag kameraet. Så er det blevet del 3, craft room tour af skrabrummet den her gang. Der ligger jo 2 andre videoer. Den første video, det var del 1. Det var, mens jeg var ved at omorganisere og flytte rundt på de 2 værelser, jeg har. Jeg har jo et værksted, og så har jeg skrabrummet herinde. Og del 2 var så værkstedet, som jeg så viste, hvad jeg har derinde, de forskellige ting. Og så i dag er vi så kommet til skrabrummet og til papirer eller med mønsterblokke og hvad jeg ellers gemmer på af dice og stempler og sådan noget herinde. Så jeg tænker faktisk, at vi måske, fordi det var jo der, vi stoppede sidst. Jeg drejer lige forsigtigt rundt. Jeg tænker måske, at vi egentlig lige skal starte her ved blokkene. Fordi så er det gjort, så jeg ikke glemmer det. Jeg har 2 billige reoler her, og jeg bliver nødt til at gå lidt ind på det andet værelse, ind på værkstedet her, for at vise. Deroppe foroven, det er skoleting og undervisningsmaterialer, også som jeg bruger til de plejebørn, vi har herhjemme, når vi sidder og leger skole en gang imellem. Og så tager vi dem, ellers så skal jeg nok gennemgå dem lige om lidt. Det er mere, så I lige kan se, hvordan det ser ud, fordi det er svært. Det står ude i sådan en mellemgang, så jeg kan ikke sådan helt vise. Og så tager vi heroppe for oven. Der er den her kasse heroppe. Det er, Dolls Fashion. Påklædningsdukker og udklips påklædningsting og så videre. Der ligger deroppe. Og ting, jeg har lavet. Og så tager vi den lige ned, og så kommer kreatingene sådan stille og roligt hernede af her. Men vi tager en hylde ad gangen. Og så kører jeg lige op igen. På øverste hylde her, der har jeg det her. Det er bare sådan nogle det er servietter. Napkins, som jeg har skrevet. Det er, når jeg laver decoupage. Der er ikke nogen grund til at tage dem ned. Der har jeg, til alle årstider og blomster og sommerfugle og alverdens ting og sager. Og så den her, det er ikke fordi, at vi sidder og synger sange herhjemme. Det er en nodebog til min decoupage og mit mix media og ja, til baggrund til alt muligt. Og så har jeg 2 gode bøger her, som I kan tage screenshot af, hvis I skulle være interesseret. Det er fyldt med klistermærker og klistermærker til junk journals og art journaling, og ja, man kan også bruge det til kort med forskellige ting og sager i. Den her, den indeholder sommerfugle og blomster. Og den anden her, det er også sådan, også en masse blomster. Og den første her, den indeholder faktisk alt muligt andet. Men de er købt på Amazon. De er rigtig, rigtig gode. Så går vi ned her. Så har jeg nogle mønsterblokke her. Og som man kan se, når der står, så er det fordi, de er de samme slags. Og det er sådan alt muligt forskelligt. Jeg har også heroppe. Ciao Bella. Mønsterblokke. Og Bohemian, et eller andet halløj. Der er ikke nogen grund til at tage dem alle sammen ned. De her, det er sådan nogle fra Craft Sensation. Med ensfarver og med noget mønster. Og så går jeg lige lidt her bagved her. Og der har jeg også alle mulige. Der har jeg Stamperia, eller hvad vi skal kalde det. Stamperia. Alverdens forskellige mønsterblokke her. Og nede i her, som der står her, så er det sommer, spring. Alle dem herinde bagved. Det er sådan alt muligt. Bailine. Ja. Paper Favorite, Simple Basic, alverdens forskellige. Og så går vi ned til næste hylde. Der er det, som der står her, diverse blomster. Mønster, papir. Den svinger lidt rundt, den her, det beklager telefonen. Med forskellige blokke hernede i også. Ja. Og nedenunder her ligger der så enkelt papir, der ikke lige har fundet en plads. Og vi går videre. Det er det samme herover. Der har jeg også mønsterblokke i forskellige slags. Og her der har jeg
som jeg står her. Fussy cut. Det er alverdens forskellige til at klippe ud af, til når man sidder og arbejder. Alle mulige forskellige slags. Ja. Så er der heller ikke nogen grund til at gå så meget i detaljen med det. Så har jeg hernede, der har jeg min, til min baggrund, og også noget, man kan fussy cut, altså klippe ud og sætte på og bruge som ephemera i Studio Light, Stamperia, hvad hedder de, paper butik, hvad er der flere forskellige slags. Det er også lige meget, jeg har lige pludselig glemt, hvad det er, de hedder. Chloe, hun har også, ja, og så for søsterne Grene. Og her, der er der i A5-blokke i alverdens forskellige slags også. Jeg har også alle de her forskellige bøger fra Mentai. Det er sådan nogle hele bøger med forskellige ting i. De er også ret fede. Kender I sikkert også. Og 15x15 her også forskellige slags papir. Og det igen herover blokke. Så har jeg en kasse hernede, der hedder Children, Fantasi og Eventyr. Alt muligt forskelligt med feer og engle og trolde og ja, alt sådan noget. Det kender I nok også godt. Og så går vi herover. Der har jeg så helt almindeligt 12x12 mønsterpapir liggende inde, som ikke er i blokke, men i løs vægt. Og så hernede, der har jeg det, der hedder acetat og glaspapir, bagpapir, alt muligt forskelligt. Og så har jeg den hernede, som er dedikeret til Marami. Der er en masse af hendes forskellige ting og sager, og jeg kan lige tage den her ud. Lige lægge den herover. Fordi det kan være, at... kan jeg lige vise her. Fordi inden hun begyndte at lave de der collagebøger, der havde hun jo sin egen butik derhjemme, at man kunne købe online. Og der lavede hun også de her bøger her. Jeg ved ikke, om I kender. De er super fine, og specielt hvis man er til steampunk. Og det er også sådan nogle, hvor man så kan klippe i. Der lavede hun sådan en masse forskellige bøger med ting og sager, og med sommerfugle, og ja, Antiquario lavede hun også en, der hedder, hvor det er lidt svært, når jeg skal stå og holde telefonen, hvor der også er blomster og døre og vinduer og sådan noget. Så, og jeg ved ikke, om hun stadigvæk har det på sin hjemmeside. Vi skubber lige den over til siden. Men det var for at vise det. Det kunne man altså også, det har jeg også en del af. Så er der bare helt almindeligt, når man sidder og samler papir, origami. Og så herover der har jeg nogle af mine collagebøger med sommerfugle og en masse sådan bog, der kun er engle i, man kan klippe ud. Og det her, det er igen sådan en hel masse det her art journaling, der ligger tekster inde i, og der er billeder, der kan klippes ud. Og så går vi ned til mine collagebøger igen her. Og der har jeg hele serien her, alle dem her. Det er dem fra Marami. Og så har jeg nogle lidt andre bøger herovre. Og så en af de sidste nye, jeg har købt, det er den her. Som ikke har noget med Marami at gøre. Men som er sådan lidt mere sådan lidt rå i det. Jeg kan jo godt lide at lave de der fede ting, hvor det er lidt anderledes. Så der er sådan lidt uhyggelige billeder i, så det er også lidt Halloween. Og så herover der er der forskellige mønsterpapirer igen, så det er ikke det, jeg mangler til de forskellige sæsoner. Og hernede mønsterpapir, der er Stamperia og Mentai og Paper Favorites og alt muligt nede i. Og den her, den er kun fyldt med mønsterpapir til jul. Og den her, det er mønsterpapir, som er sådan noget pre-cut, altså som er skåret ud. Og ja, nu kender I nok godt, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal vise det. Ja, det er sådan nogle, hvor de er skåret ud indeni, så kan man lige prikke dem ud. Jeg har også vist det i en af mine videoer. Og så ja, flere mønsterpapir til jul. Julemønsterpapir. Forskellige blokke. Og her, der har jeg Halloween og efterår, forskellige mønster.
Og herover der har jeg alt til decoupage også. Der er en masse Tim Holst blandt andet nede i. Der er også en masse decoupage fra rispapir fra Martha Marami. Og hernede der har jeg det jeg kalder mænd steampunk, og der er både blokke herinde under, og der er digitale papirer fra Etsy. Og her der er forskellige papirer igen fra digitale papirer købt fra Etsy shop. Så det er mit mønsterpapir. Det har jeg samlet herude, og det står muligvis ikke 100% optimalt, men jeg har ikke så mange andre steder at stille det, så det her er røget ud. Ja, og så står det, har jeg også sat det herude, fordi det står lidt i skygge, så det ikke bliver misfarvet af solen. Ligesådan med mit karton herinde. Det står også over i hjørnet, sådan, så det ikke bliver misfarvet af solen. Men nu går vi så herind. Og så tænker jeg, at vi bare fortsætter herfra. Fordi så kan jeg lukke den her dør lidt i. Så starter vi, når vi kommer herind. Vi kan lige tage en rundtur først, inden jeg gennemgår. Man kan jo ikke se det hele på den her. Men vi kan lige tage sådan rundt. Og så tager vi det selvfølgelig sammen. Når vi starter her bag døren, der har jeg alt til mit mix media herinde. Gesso og lim, gel medium, forskellige mus til at lave forskellige former for strukturer. Ja, I kender jo størstedelen af de ting, der er her. Måske kender I endda det hele. Hernede har jeg alt det fra Finnebær til rusteffekt og metalmaling, selvlysende maling. Og hernede har jeg alle mine mus, forskellige slags, der ligger her. Ja, så det er ikke sådan mix media udstyr, vi sådan går ned på her. Så det står her, fordi så kan jeg nemt komme til det. Herover står der sådan lidt hverdags, sådan nogle, jeg ikke lige har fået sat i system. En masse forskellige dice, der hænger her. Meget steampunk dice. Bag ved døren, det er ikke fordi vi går så meget dybt med det, men det er simpelthen sådan noget blomster, sådan nogle, nu rører den lige på gulvet. Til lyskranse, tror jeg, man har kaldt det. Det er sådan noget, hvor jeg klipper ud og sætter i, hvis jeg skal bruge nogle hurtige blomster til et eller andet projekt, hvor det ikke behøver at være noget, der er håndlavet. Så er det her, jeg går over og finder blomster. Der er også de her, dem kender I også. Det er fra Little Birdie. Ja, forskellige slags papirer, og så som sagt fra blomster, meget af det, jeg har fundet på genbrug. Så går vi lige herover. Og der fortsætter vi. Nej, jeg tror faktisk godt lige, jeg vil vise, at jeg har jo den her som jeg står og arbejder på. Det er en, min mand har lavet til mig. Ud af nogle, der er en kommode her på hver side, og så er der en rumdeler på hver side. Og det er, fordi jeg kan godt lide at have en stor arbejdsplads, når jeg skal stå og arbejde. Og det er også heroppe, at jeg filmer fra. Så den vil jeg bare lige vise. Og den er på hjul, så den vil I opdage lige om lidt, når vi går rundt. Og den vil jeg skubbe sådan lidt frem og tilbage, fordi så er det svært at vise, hvad jeg har i skuffer og sådan noget. Så det var mere, så I ikke undrede jer over, hvad det er, der lige pludselig begynder at køre herinde. Så er det mine borde og alt, hvad der står ude under vindueskarmen rundt omkring her. Og lige sådan herovre, det er også på hjul. Sådan, så det er noget, jeg sådan kan flytte. Og det kommer vi så til den her reol, hvor jeg så lige starter med at flytte den ene trolley her væk. Så kan vi tage den lige om lidt. Så kigger vi for oven her, går vi helt op. Og dem går jeg altså ikke ned i, for jeg skal op og stå på en taburet for at komme ned i dem. Der har jeg klistermærker. Og igen klistermærker til jul. Så oppe i den her kasse er der alverdens silkepapir.
Og i den her har jeg bølgekarton. Og i den her, der har jeg sådan nogle kort, der er lavet til alt muligt. Og gift tags, kort, tags til at sætte på til lille værtindegave. Og så har jeg sådan noget DIY, sommer og talårstider, påske og jul og efterår. Og så har jeg sådan nogle forskellige poser og æsker, der ligger deroppe. Ja, det er sådan en dekoration. Så går vi tilbage. Så den her hylde, det er sådan nogle, bøger. Jeg kan lige prøve at se. Det er sådan nogle, jeg kan lige løfte den ud. Det er sådan nogle, jeg har købt i England. Jeg har gået og samlet på. Det her, det er blandt andet Chloé's. Der ligger der, jeg kan lige tage den med her ind til bordet, så er det måske nemmere at se. Det er nemlig sådan fyldt op, de her kasser med det. Det er sådan noget, hvor man kan lave, kort. Og så ligger der et lille blad nede i, og så ligger der dies, og der ligger stempler, og der ligger noget stencils. Og så ligger der en masse forslag til. Jeg tror, Berit Rosenfeldt, hun viste det en dag i en af hendes videoer. Ikke lige den her, men et andet magasin. Jeg vil lige tage det ud. Sådan her. Så har vi magasinet her med forskellige forslag, og der er også papir og så videre. Til hvordan man sådan kan få bygget et kort op. Og ja, der har jeg lidt mange kasser og lidt mange ting, fordi jeg gik helt amok og fik købt en hel masse. Og der har jeg så herover til sommer, og jeg har til jul. Og det skal jeg simpelthen blive bedre til at få brugt. Og hvis vi så lige tager hylden ved siden af, så er det sådan lidt det samme. Det er sådan nogle medlemskasser, man kan købe. Hvor jeg tager den lige med herned også. Hvor det hele, det hedder Paper Society, det er også fra England. Hvor der ligger, hvor der ligger så mange, der ligger også hele serier nede i, så man kan lave et færdigt kort med forskellige ting i. Og der ligger så også en lille bog. Det her, det er for eksempel, det er meget natur med dyr og så videre. Og så ligger der en lille bog nede i, hvordan man kan arbejde med det. Og det har jeg som sagt også købt nogle stykker af. Og har jeg fået brugt? Nej, det har jeg ikke. Så det her, det skal man altså, det skal jeg også blive bedre til. Fordi det ligger alle sammen her. Der er noget julenåde. Og det er det samme i de her over Crafters Companion. Det er også nogle hele sæt med at lave blomster. Hvor der ligger, det hele ligger i, til du kan lave et kort færdigt. Papir og alt, hvad du skal bruge. Så kommer vi ned til lidt flere magasiner hernede. Og det er lidt på den samme måde, som det jeg viste lidt før. Det er også magasiner købt fra England. Hvor, og det kan være, at jeg viser en video med det en dag, hvor der ligger dice og alt det i, man skal bruge. Og det er den så fyldt op med juleting. Og det samme med den her ved siden af, med alt til sommer i de her magasiner her. Ja. Så det er jo simpelthen bare at se at komme i gang. Så her ved siden af, der har jeg så lidt spelbinder stående. Der har jeg de der Minnie og Mickey Mouse i de forskellige slags. Så har jeg noget, jeg har købt. Jeg er jo ikke medlem af det her Love to Stamp, men det har jeg købt på, på brugtvaremarkedet. Har jeg fundet det. Og så alle mine sløjfer. Og det her, det er sådan en, det er bare sådan en lille magnetplade, hvor jeg kan have mine dice på. Så går vi lige herover. Så kommer vi til min, hvad skal man sige, ham jeg er mest fan af, Tim Holtz ting. Og der har jeg herover, der har jeg de store biks i forskellige slags herinde. Og så har jeg de her nye, eller de er ikke nye, de er gamle, men de er nye fra mig. Dem der hedder Movers and Shapers. Og så hernede, der har jeg mit mønsterpapir fra Tim Holtz. Og jeg er sådan en type, grund til at det står sådan her. Det er fordi, jeg kan godt lide, at jeg kan bladre igennem mine ting, så jeg kan se, hvad jeg har. Og jeg sagde det også i min sidste video, hvis jeg ikke kan se, hvad jeg har, så kommer jeg ikke til at bruge det.
Og man kan sige, at de her kasser er muligvis ikke, hvis jeg går sådan lidt tilbage og skubber lige det her bord her. Så kan vi nemlig bedre se, hvis jeg går lidt tilbage. De her kasser er muligvis ikke super kønne og perfekte, men det er det, der virker. Og så på et tidspunkt, så vil jeg lave nogle kasser selv, der passer, fordi det er simpelthen svært, synes jeg, at finde noget, der passer 100% i størrelse til de her billige reoler, hvor jeg synes, hvor det fungerer for mig. Så det her, det er det, der fungerer lige nu, selvom at det både er sorte og det hvide, og det er forskelligt. Det er jeg sådan set ligeglad med, bare det fungerer. Og så videre i det her, der har jeg Tim Holtz stencils, og så har jeg hernede de papirer, det er Ideology, forskellige slags, og hans forskellige craftpapirer her. Og bag ved de her mønstre, der har jeg også de der lidt specielle papirer fra ham og tags. Og så bag den her med stencil, der har jeg nogle af de helt store bigs med hus. Hænger der. Og de lidt mindre hus. Så går vi herned. Og jeg har jo før der havde jeg jo alt mit mønsterpapir herinde. Der har jeg så fået samlet det sådan, så jeg har med Tim Holtz samlet hans papirer og dies og stempler og embossing folder. Og der har jeg så fået sat de forskellige almindelige dies herinde, og sådan sat det i vinter og jul og mennesker og påske og Halloween og steampunk og butterflies, trees, flowers, party, coffee, og så herover der har jeg de der små, der hører til sidekicken også, forskellige slags, og så alfabet og numre. Og alt det herovre, det er de gamle, forskellige slags af de gamle dyr. Og de nye dyr er ikke kommet ind endnu, de ligger ude i køkkenet. Og skal pakkes ud og sættes på plads. Hernede, der har jeg alt med Tim Holtz embossing folder. Alt, det er kun Tim Holtz, alt sammen hernede. Og de der, hvor man også kan skære ud samtidig, de er lidt mindre. Ja, jeg er altså ikke god til at holde telefonen samtidig. Jeg beklager, det larmer også lidt. Men det ligger her. Så har jeg lige her ved siden af, der har jeg stempler, hvor der er tilhørende dies til. Ja, og så har jeg alle hans stempler, eller ikke alle hans stempler, sluddervrøvl. Jeg har de stempler, jeg har ikke ret mange, men jeg har dem her, og det er fint. Så har jeg hernede, helt almindelige embossing folder i andre mærker. Og herover der har jeg alverdens forskellige stencils i andre mærker. Ja, og så har jeg, pap. Maskinpap hedder det. Det var svært at sige, fordi nu skal jeg i gang med at bygge nogle æsker, så det har jeg været at købe lidt af, efter jeg sidder og set Heidi Stems, hun har lært os at lave de her æsker, der passer til bilreolerne, så det skal jeg prøve og i gang med, når jeg synes, jeg får tid. Dem der havde vi set. Så kommer vi til, ligesom jeg har lavet her, hvor jeg har lavet Tim Holtz, har jeg fået samlet ned her på de her hylder. Så har jeg også samlet mit Elizabeth Craft design. Og det har jeg så her, hvor jeg har alle, eller ikke alle, jeg har de blokke, jeg har. Når jeg siger alle, så er det, hvad jeg har. Det er bestemt ikke, fordi jeg har alt af alt. Der har jeg nogle af hendes forskellige blokke. Og så har jeg hendes forskellige slags her. Jeg har blomster, jeg har tekster, jeg har rigtig mange af de der blomster. Jeg elsker blomster. Så er der nogle af de små, nu er ikke der, små blomster her. Og blade, og vinduer, og party, og Bonnie-familien. Og inde bagved har jeg musefamilien og hundefamilien. Og der har jeg sat dem sådan, fordi de er jo så store, så de fylder. Jeg ved også, der er andre, der har, altså hvordan opbevarer man det? Men de står altså simpelthen, det står her, og igen, alt verdens forskellige slags herinde bagved. Yep. Og ved siden af den, der har jeg stencils fra Elizabeth Craft Design, forskellige slags. Og inde bagved det, der har jeg stamps og noget washi tapes. Yep. Så går vi herned. Der den her kasse, det er udelukkende Sizzix.
Der er en bussingfolder, og så er der dice og bigs fra Sizzix. Her ved siden af, der har jeg nogle forskellige små blomsterdice og nogle, hvad hedder sådan noget, stakit og lidt frugt og sådan noget. Og den her, den er bare fyldt op med, hvad hedder det, Heartfelt Creations, blomster og blomsterdice og stempler. Og det samme med Chloe's, og så, hvad hedder hun, Lady E Design, blomsterdice inde bagved. Og hernede, det er heller aldrig blevet helt færdigt, og det skal også laves lidt om. Men her der har jeg en masse med sommerfugle, insekter, og så har jeg, som der står, pensler og dame og kaffe og alt muligt forskelligt. Og her der har jeg en masse dice, som kun er til babyer, eller baby dice. Og herinde der har jeg med fest og påske, Halloween og jul og så videre. Og hernede, der har jeg en masse dice, sådan her med huse og tilbehør, svampe og havematerialer og alt muligt, sådan hvis man skal lave noget med hus. Og herover der har jeg de meget store, jeg flytter lige den her. Der har jeg de meget store dice i forskellige slags, så jeg kan lave kuverter og forskellige æsker og ja, huse og tasker og alt muligt i dice form. Alle mulige forskellige. Så nu kan vi lige tilbage. Så det var de 2 første reoler herinde. Så de er fyldt op med dice, og som sagt, så har jeg fået lavet mit Tim Holtz samlet. Jeg mangler stadigvæk at få nogle Tim Holtz ting, alle hans ephemera og så videre. Det ligger i en skuff. Og det ved jeg ikke lige, om jeg får plads til herovre. Det gør jeg nok ikke, men så skal det have en skuff for sig selv. Så kommer vi herover. Der er det bare det karton sat op i farveorden. Det er almindelige farver her. Og så de herovre, det er, hvad hedder det, linnenkarton. Det vil sige, det er med mønster på, eller sådan lidt mere grovere i det. Alle de her, det er alle sammen sådan nogle glas, spejlkarton i forskellige farver. Ja, ligesom her. Paper Favorites i forskellige farver. Hernede, der har jeg glitter karton, glimmerkarton, og så, hvad er det hedder, perlemors, det var svært at sige, perlemorskarton, skær. Og her er der mere glimmer helt ind bagved i alverdens farver. Og hernede, der har jeg sådan en masse julepapir med prikker og striber og også forskellige farver. Og den her nede, der har jeg, som der står, så jeg kan lave små huse og æsker og kufferter, og der er også en lille smule julepapir i. Ja, går vi tilbage hertil. Det var det almindelige karton, det var. Så har jeg almindelig karton i lidt større på 270 grams. Og så har jeg 12x12 her, og der har jeg også i linnen, og det er almindelig farvet og i linnen. Og så har jeg mere karton her, og nej, jeg har ikke pakket ud af plastikposerne det hele. Ja, det er der ikke nogen grund til, før det skal bruges. Så har jeg mit, hvad hedder sådan noget, til vandfarver og altså kraftigere karton. Og så har jeg hernede, har jeg også, der har jeg gemt forskellige slags mønsterbøger herinde. Det er med dyretryk og prikker og striber og alt muligt til, blandt andet når jeg sidder og giver nogle af de der små figurer tøj på. Og så er der de almindelige hernede i blokke, I også kender af de forskellige farver. Og herinde bagved er der også noget tegnpapir. Jeg vender den lige den vej. Nej, det kan man ikke, så bliver I nok svimlende den her vej. Sådan der. Og så har jeg en stor skæremaskine. Ja, det var der er her. Jeg kan lige køre den op igen. Kan jeg lige tage her på siden med det samme, inden jeg sætter vognen hen. Der har jeg heroppe for oven. Herop. Den derop. Der har jeg fra Arteza, der har jeg det der mica powder. Det er simpelthen så sjovt at sidde og lege med. De der, dem kender I sikkert også fra andre mærker. Hvor det bliver ren magi lige så snart, at man drysser en lille smule af det her pulver ud, og så der kommer vand på, og så bliver det får de fedeste effekter. Og specielt også, hvis man
at jeg laver det i sin junk journals eller art journaling. Også selv på kort, hvor man lige drysser lidt på, og så drysser lidt vand på, og så det løber nedad. Det får de fedeste effekter. Så har jeg så noget bogbinderlim og noget forskelligt ekstra holdbart lim hernede. Og det der museum wax og tacky wax, det er rigtig godt, hvis man laver miniatyre ting, og de skal sidde fast. Så har jeg hernede, der har jeg sådan noget moseffekt, græseffekt til når jeg bygger hus og så videre til at lave haver med. Og så har jeg noget propylalkohol inde bagved, og sådan noget transfer medium, en helt inderst her. Ja. Og så hvis vi lige går herover igen, så har jeg sådan nogle kasser, der lige er til at løfte ned. Der har jeg alt mit varnish, hvad hedder sådan noget? Hvad hedder det? Det hedder ikke varnish, det hedder... hvad hedder det på dansk? Hold nu op. Til at tage ovenpå, så det holder på tingene, så det ikke mister sin farve. Og her der har jeg alt til decoupage, og så har jeg sådan en hel kasse hernede bagved, hvor der har alt mit crackle til at lave krakeleringseffekter med i forskellige slags. Og her der har jeg en art journaling bog, jeg er i gang med, en gammel vinbog, som hvor jeg tager og klister 2 af siderne sammen med gangen. Jeg vil lige tage den frem her. Har jeg en side her, der er lavet for et stykke tid siden her. Man kan se. Og så klister jeg simpelthen 2 og 2 sider sammen, og så bruger jeg den til at sidde og, når jeg bare skal sidde og hygge mig lidt, sidde og lege med det. Så det var en af dem, dem har jeg mange af. Der ligger bare en herinde. Sætter lige briller, vil I også sikkert støde på over det hele. Jeg kan aldrig huske, hvad jeg ligger med briller, så jeg har dem alle mulige steder. Her der har jeg lidt ekstra magnetplader til at skal have sat min dice i system. Skal de over på det, og så har jeg nogle fra Lisbeth Craft Design, nogle planner essentials bøger, jeg har købt, og her der er bare nogle plastikposer. Ja. Så det er måske ikke så interessant. Så har jeg en ekstra lyslampe her, som jeg også kan filme fra. Så tager jeg lige at køre den her trolley over igen, fordi det er her, hvor jeg har mine stempler. Og der har jeg her den første, der har jeg de her Julia Nothing stempler, pigestempler, forskellige slags. Og jeg har min, hvad hedder sådan nogle, hjælpemaskine. Nu fik jeg smidt en hel masse på gulvet. Så jeg lige her og kigger. Nu skal jeg lige passe på, at I ikke bliver svimle, når jeg skal ned og samle op her. Dut. Den sætter vi lige hen her. Så har jeg den, jeg vandt fra Berit Rosenfeldt. Så har jeg alle de her små søde piger her. De er forskellige slags, også i stempler. Jeg har herover har jeg nogle med nogle feer og noget værk. Så den øverste her, det er sådan noget med dukker og små, jeg har også hernede små feer. Forskellige slags feer og små piger og så videre. Det er det, der ligger dernede i. Så går vi nedenunder her, der er sådan blandet af alle mulige forskellige stempler. Sådan lidt vintage. Og sådan lidt grovere. Også til mit mix media og så videre. Forskellige slags, der er herinde. Alle mulige. Ja. De her, de er også mega fede. Den kender I nok også godt. Ja. Og så den sidste hernede. Der er der også herovre på siden her, er der også lidt. Så den sidste, der har jeg nogle af de her klodser. Og alle mulige andre, der er til påske og til jul og sådan noget hernede. Jeg er ikke så god til at få brugt mine stempler. Det skal jeg prøve at blive bedre til. Og nu har jeg i hvert fald fået sat dem herover, for før der stod de inde på en hylde. Og der fik jeg i hvert fald slet ikke brugt dem. Så nu ryger den lige på plads her. Godt. Jamen, så tænker jeg faktisk, at jeg har lyst til at dreje rundt igen. Sådan så, og så starte over fra den anden ende af. Fordi så kan jeg også lige få den her på plads. Køber vi herovre. Den tror jeg nemlig ikke, jeg fik vist jer. Det er
Der har jeg også dice nede i, og en lille smule stempler. Her der har jeg alle de der forskellige til kort og tags til at skære kortene ud med. Så har jeg herovre også de forskellige. Og jeg har lidt stencils i nogle andre mærker. Så har jeg en masse fra Bylene her. I alle verdens forskellige slags. Så har jeg noget gummipen her, og noget Design 5. Og noget... De her, det er faktisk stencils fra Marami. Jeg har købt i sin tid fra hende af, på hendes side. Og Design 5. Og her der har jeg også nogle lidt til sådan nogle border og til lidt fest og sådan noget udstyr. Og hernede inde bagved, der har jeg alle mulige tekster i dice og alfabeter. Og ved siden af, der har jeg det i stempler. Tekster og tal og så videre. Så det er det, der er på den her. Ja, så det er ligesom samlet for sig selv. Så kan man hurtigt tage den her vogn, og så kører den sådan frem og tilbage. Så går vi tilbage til døren herovre. Når man kommer ind, så har jeg lige et par hylder her, og det er ikke fordi, der er sådan, det er bare noget, der lige er lidt udstillet på. Der er et par kort, jeg har lavet. Så er der en task, jeg har lavet ud af papir, med en lille pump til. Så en lille fin lookalike Chanel-task med kæde og det hele på som hank. Jeg kan lige prøve at tage den med herover. Den er meget sjov. Med kæde på. Og så her, den her. Den her er lavet i fri hånd. Det er ikke en dice. Det er bare en, jeg har siddet og leget med. Så har jeg nogle kort for nogle, jeg har fået. Og så er jeg jo til gys og fis og ballade. Så der har jeg fået den her Jason fra fredag den 13. Så kører vi herop. Og der har jeg en hel masse blomsterting herop. Og svampe og kunstig græs. Og mos, eller græs. Kunstig mos hedder det. Så det går vi ikke sådan dybere ned i. Og så har jeg alle mine små bibs and bobs her. Jeg tager lige forsigtigt og skubber øen lidt tilbage. Så kan vi gå lidt, så vi kan se, hvad det er, jeg laver her. Bum. Heroppe, der har jeg en masse perler. Træperler. Almindelige glasperler. Fine perler. Og så har jeg hernede, der har jeg en masse pynteting. Ja, og det har jeg også her. Og sådan kører herover. Ja, det er faktisk godt det hele. Og det her, der har det sådan en krystallampe, jeg engang fandt nogle reservedele til ude på Kommunegram. Og hernede, der har jeg også ekstra til de forskellige ting, til alt mit mix media, og når mine egne projekter, jeg går i gang med at lave. Og hernede, der har jeg piberenser i forskellige slags, og små sten, og ja, pynt. Lige top her, der er bare sådan en hel masse, det er bare sådan noget, nogle små søde ting til at lave. Kan man se det? Forskellige ting i her. Og perler igen, små med blomster, små pynteting. Ja, så kan vi gå herover, der har jeg en masse sten i forskellige slags, og små glas, bolde, små krystaller. Så herover der har jeg knapper. Mange forskellige slags. Prøv at få dem sorteret. Ja. Og alt det her til vedhæng. Til pynt. Til at sætte på forskellige ting.
På et tidspunkt, så lavede jeg sådan en hel masse af de der, man bruger til at prikke ud med, når man har priktools, tror jeg, man kalder det, når man bruger sine dies til at trykke dem ud med. Der lavede jeg en masse forskellige med en masse pynt på, blandt andet. Der brugte jeg så noget her. Her der er noget til lidt, blandt andet juledekorationer, eller som ekstra tilbehør til blomster. Forskellige slags. Ja. Og det fortsætter hernede. Prøv at få det sorteret. Og til påske her har jeg æg og alt muligt små heksehatte og heksegryder. Små hatte her også. Tophatte. Dut. Alt muligt forskellige Halloween. Ja. Og det er også lidt svært at se måske. Der ligger juletræer og kranse. Og hernede har jeg en masse træting. Nips. Og herovre er min sommerfugl. Elsker sommerfugl. Masser af sommerfugl. Ja. Går vi lige op igen her. Kommer der flere træperler i forskellige farver. Og herovre perler. Og det fortsætter også ned her. Og her kommer vi på nogle træting. Og træpynt hernede af. Forskellige slags. Svampe. Og den her, der har jeg alle mine magneter. Og velcro til at lave lukninger med. Det er sådan en hel kasse. Når man bygger æsker eller ja, æsker og tasker og så videre, så har jeg den her til det. Alverdens ting og sager. Yep, kan den lige tilbage igen. Det bliver lige sat. Undskyld. Og ja, diverse pynt igen. Og sådan fortsætter det. Og dyr hernede og små. Det her er sådan nogle små fliser. Og noget masse neglepynt. Og herinde, der har jeg også sådan en, det er sådan nogle clips. Det er alt sammen, altså sådan noget sorteret. Ja. Og det er det også i de små der. Der er det også sådan noget pynte og de der beads og de her med de små hvad hedder de? Ja. De her små. I kender dem godt. Ja. Det er sådan noget, der er fyldt op i her. Jeg skal ikke gå ned på tilbehør, vel? Så der er jo til så mange livstid herinde, så det, men jeg har også samlet i mange år. Så har jeg en masse Halloween hernede. Der har jeg også nogle ekstra heksegryder derovre, og skeletter og hoveder, kranier, kiste, og hernede har jeg mere mos, og så derovre i hjørnet ligger der en masse træer, juletræer. Ja, så kan vi lige tage, mens vi er her, kan jeg lige tage herovre i vindueskarmen. Der har jeg nogle af mine blomster, og en masse tilbehør til små bitte perler, som jeg bruger som støvdrager en gang imellem i nogle af blomsterne. Og herover er der også en hel masse tilbehør. Der er også noget neglepynt og sådan noget. Men der er en masse små perler ind til midten af blomsten. Og så har jeg en hel masse af de her flowersoft i forskellige farver. Som også er til blomster. Og så har jeg herover, der har jeg mine stænger, bambuspinde, plantepinde og almindelige sådan noget, hvad hedder det, ja. Jeg kan slet ikke finde ord lige nu. Ståltråd hedder det. Det var da helt vildt. Sådan der. Nu går vi herover, så har jeg min store Big Shot stående her. Og nede i her, der har jeg noget, ja, også til at lave sådan noget, det er noget crepe til at lave noget, nogle blomster. Og her har jeg mere ståltråd til blomster. Jeg prøver. Og så har jeg noget blomstertape.
sugerør og noget andet rør til at bruge til blomster, som stilk. Så har jeg bare nogle tilbehør hernede. Det er ikke så spændende. Sådan der. Kører vi lige op igen. Så tror jeg lige, at jeg tager den her. Der har jeg bare alt mit værktøj på, og lim og hjørnepunches, gesso, forskellige slags værktøj, der står her. Så har jeg den her. Der har jeg min alkohol inks og min distress ink, archival ink og så en lille smule oxide ink. Det står hernede. Jeg synes simpelthen, det er så svært at finde en måde at få sat tingene på, så der har jeg bare sat sådan noget pap, hvor det står bag ved hinanden, så man kan se, hvad jeg har. Og hernede er der flere inks i StazOn og Hero Arts, forskellige slags. Og den her, der har jeg Tim Holtz, Distress Paint, forskellige farver. Der kan jeg nemlig lige tage kassen her og løfte op og sætte den på bordet. Og hernede, der har jeg glitter. Verdens bedste glitter. Det er Distress Glitter. Og der har jeg den i Rock Candy, og også i den grove af dem. Den der chunky, eller hvad den hedder. Og så er der almindelig glitter. Forskellige slags her. Og den her nede, det er bare sådan lidt blomster og lidt tilbehør, noget jeg har lavet. Så kommer vi herop. Der har jeg nogle mini distress ink. Og de er lidt større, og nogle pensler til, den er fyldt op. De her, de er gode ved, at man bare lige kan løfte dem ud. De her, og så tage dem med hen til bordet. Simpelthen løfte hele den her ud. Det fortsætter her med distress ink. Nedenunder her også. Ja. Så kan I se farverne. Og her der er også en lille smule distress ink og med Memento og Hero Arts af de små pensler. Og her har jeg mit oxide, dem har jeg ikke så mange af. Ja. Og her har jeg noget mere archival ink. Ja. Forskellige farver. Og så kommer vi til en lille smule mere glimmer. Det skal vi ikke gå ned på. Der har jeg blandt andet fra Chloe og Nuvo og ja, alle mulige forskellige mærker. Jeg kan godt lide pynt, elsker glimmer. Så har jeg lidt ekstra maling hernede fra Cadence. Og nede fra, Søsterne Grene, tror jeg det er. Og så har jeg pensler, og det er også pensler, der er hernede i. Simpelthen. Det skal vi ikke gå ned på. Det er ekstra lager af det. Så skal jeg lige have bakket lidt, fordi så kan vi lige tage øen her, mens vi er her på den her side. Og det var så her, hvor vi lige havde de her æsker fra før, som jeg ikke fik lukket ned. Det kan være, jeg lige kan stå og gøre det her. Fordi den her arbejdsø, nej, det er også lige meget. Det skal I bare se bort fra. De ligger jo normalt ikke på. Der har jeg på siden her, har jeg nogle kroge, hvor jeg så har mit heat tools hængende. Og så har jeg her nedenunder, er der en lille smule plads. Der har jeg min skæremaskine. Og en til lille mini skæremaskine. Jeg har til den lille spelbinder. Så har jeg noget blomsterværk, jeg har været i gang med. Og der er en score, sådan en... sådan et falsebræt. Og så har jeg mit hernede, der har jeg mit 3D-tape og mine pistoler med tape på også. Så der ligger lageret hernede. Og hernede, der ligger der lager sådan af værktøj og handsker og en ekstra limpistol. Og jeg har til når jeg arbejder med det der blomster, til blomster. Ja. Og så sandpapir og noget slibe, og så med en lille vaffelmaskine.
både til embossing og til plastik, til at få det til at krympe og så videre. Ja. Og hernede, der har jeg Tim Holtz skuffen med forskellige, endnu flere af de der skærmaskiner. Dækket ligger hernede under, og den almindelige, og den lille sidekick, og her ligger der en hel masse af hans paper dolls, og alt det her ideology, forskellige slags. Og det skal jeg simpelthen have fundet en anden skuff til. Det fungerer ikke, men det står der lige nu. Og så herover har jeg flere kroge, og der har jeg min limpistol. Så tager jeg lige og kører rundt om her, fordi jeg skal lige have skubbet den her ø over på væggen herovre. Sådan så vi kan komme rundt om. Sådan, og inden jeg gør det rigtigt, så kunne jeg lige vise her. Hvis vi lige ser bortset fra det, der jeg lige har lagt hen på midten, så generelt altid, når jeg kommer hen, så er øen tom, fordi det er min arbejdsplads. Og der bliver helst ryddet op hver evig eneste gang, jeg har lavet et projekt. Men der, til trods for, at jeg har alt det her værktøj herover, så har jeg også bare lige sådan en lille sæt stående her foran, som de ting, jeg bruger allermest. Og det vil jeg ikke sådan gå i dybden med, fordi det kender I jo godt alt sammen. Så har jeg nogle sakse herover, noget vand og noget lim. Og min glasplade her. Og så her på siden, der har jeg så alt det her, ud over det almindelige karton. Så det var det, jeg ikke lige kunne huske navnet på. Det her flowerform. Det har jeg i flowerformet her. Jeg ved ikke, om jeg fik det vist, fordi jeg glemmer, at jeg skal kigge ud på min telefon. Jeg kigger bare med mine øjne. Så nu håber jeg, at I har fået set noget af det. Det har jeg her i de her 4 i forskellige størrelser og tykkelser. I de her 4 kasser, der står her nedenunder. Simpelthen. Og I glemmer. Og her også. Ja. Der var en periode, hvor jeg simpelthen ikke lavede andet end blomster. Nu kører vi lige den her ø helt tilbage. Det er jo det, der er smart. Det er, at jeg kan køre den på hjul. Og så kan jeg få den helt over til væggen. Jeg kan lige prøve at gå lidt tilbage, så I kan se. Så giver det jo lidt mere plads inde i rummet. Herom på den anden side, der er der så også en kommode. Og der er også lidt plads herunder. Der har jeg lidt større papir. Helt store stykker karton. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder den størrelse der. Og så har jeg sådan en blød pude her til... Også hvis man står og leger med det der flowerform og sådan noget, så kan man bruge det, hvis man har gang i lidt flere projekter. Så hernede, der har jeg min foliemaskine fra Jiminy. Og alt med folie. Og jeg ved ikke, den har jeg altså haft i nogle år, den her maskine. Og jeg har aldrig brugt den. Jeg er lidt bange for at gå i gang med den, og det er noget pjat. For jeg har også siddet og set Heidi Stems fra Kreahunden. Hun sidder også og laver det, og det bliver simpelthen så flot. Så jeg tror simpelthen, jeg skal have en dag i sommerferien, hvor jeg bare sidder og leger med folie. Så jeg ligesom får... når jeg bruger folie, så er det jo sådan noget med, at jeg bruger lim, og så gnider det ovenpå og alt det der. Det kan jeg godt finde ud af, men det her med maskinen her, det har jeg holdt mig lidt fra. Og det er en maskine, som jeg har fået af min mand i gave for et par år siden, så jeg må nok også hellere se at komme i gang med det, for han spørger, har du fået brugt den? Nej, det har jeg ikke. Så hernede, der har jeg alle de her Distress Crayons fra Tim Holtz, og jeg har den her Distress Glaze, og så har jeg hans forskellige farve, hvad hedder de? Watercolor pencils, og dem har jeg så gjort det, at jeg har taget dem ud af, og så har jeg bare prøvet sådan at sætte dem sådan i farver, hvad jeg synes, der giver mening. Fordi når man køber dem, så ligger de jo bare blandet. Så synes jeg, det måske var lidt nemmere for mig, at de ligesom var farvefordelt. Og bag det der har jeg vandfarver, og jeg har almindelige, der er også lidt alkoholtusser, og det er dem der fra Studielight. Og her der har jeg sådan en fuel tool til at lave plastposer selv. Det var noget, jeg så af Linda. Hun lavede nemlig en video, hvor hun viste, hvordan man kunne gøre det, når man har nogle stempler og sådan noget, der ikke lige passer i de poser, man kan købe. Og hernede, der har jeg simpelthen en hel skuffe fyldt med kort, der er lavet til lige at tage op.
Men jeg laver jo stort set altid min egen. Det er meget sjældent, jeg bruger de her standardstørrelser. Men jeg har, hvis jeg får brug for det. Så kan vi lige gå om på den anden side, fordi det har vi jo heller ikke lige set. Det glemte jeg lige før. Der er også skuffer. Herovre, eller skufferhylder, der har jeg noget mere kridtpapir til blomster. Og hernede, der har jeg filt. Forskellige slags filt. Også til at lave blomster af, eller figurer. Og mere herover filt i forskellige slags, og i glimmer. Og den her op, der har jeg lidt køkkenrulle og lidt forskelligt. Og så har jeg sådan noget specielt papir, også til blomster fra Dress My Craft. Og forskellige slags hvad hedder sådan noget, acetat med mønster og sådan noget forskellige slags papir hernede også, jeg bruger til blomster. Yep. Så det er ikke papir til blomster, vi går ned på heller. Så tror jeg godt, vi kan skubbe den helt ind. Så har vi set det hjørne. Og vi fik også set den her. Og herover der har jeg en kasse stående med velurpapir i forskellige farver. Ja. Så har jeg min spellbinder her. Og hernede, der var sådan en periode, hvor jeg lavede en hel masse pynte, hvor jeg selv lavede min kuglepinde. Blandt andet med perlepynt og sådan noget heroppe fra. Ja. Så når jeg afleverede en eller anden gave, så havde jeg sådan typisk sådan nogle kuglepinde med, jeg selv havde siddet og lavet med et eller andet på ved siden af kortet. Hernede har jeg lidt ekstra til tape, og jeg har, nogle skæreplader og sådan noget hernede til maskinerne. Hernede, der har jeg nogle forskellige forlavede tags og sådan noget, der ligger nede i her. Forskåret. Og hernede, der har jeg lidt ekstra sådan noget groft tråd og garn. Ja. Går vi lige op her. Så kommer vi herover. Der har jeg her for oven, der har jeg også alt det her mica flakes, og som jeg siger, det er der, hvor det kan jeg finde ud af, at bruge det lim, og så smide det her ovenpå. Og det drysser ud over det hele, når man arbejder med det, men der har jeg sådan lidt i forskellige farver. Og så har jeg herover mit mixativ og min distress sprays, og lidt oxide spray, og det er ikke fordi, dem har jeg faktisk ikke ret mange farver af. Der har jeg de farver, jeg godt kan lide. Og så har jeg noget Nuvo spray. Så har jeg Distress Mica Spray, eller Distress Mica Stain Spray. Dem har jeg så til gengæld, de står sådan inde bagved i farveorden. I de grønlige og de blå og så videre den vej. Så har jeg hernede, der har jeg mit sådan forskellige slags glaze. Ligesom Glossy Accent, der er også fra Spectrum Noir, og der er sådan en her, som er god til metal for eksempel, som er mat. Så er der Longform, der også har det der, så vi kan få det her glossy på, og der er Distress Sprays. Ja, og så kommer der glimmer igen. Og der kommer noget mere mica, sådan noget pulver i forskellige slags mærker. Og så kommer der også de her Nuvo pulver. Det er lidt ligesom den, jeg viste før deroppe i det der mica pulver. Og så kommer der min herover. De her inks herover også. Alkohol inks. Og så har jeg noget permanent spray. Dem har jeg 2 af. Der står en på hver side. Der er en, der er mat, og en med glans. En, der er mat, og en med glans. Og så har jeg min Nuvo her i Crystal. Crystal Glaze, Crystal Drops, Vintage Drops, Jewel Drops, Stone Drops, alle mulige forskellige af de her Nuvo. Og så går vi tilbage for oven her, der har jeg noget glimmerlim. Og det er bare sådan noget billigt noget nede fra Søstrene Grene, tror jeg faktisk det har været. Nej, det er det ikke. Det er fra 10'eren, ikke? Tror jeg det er. Ja. Og så har jeg lidt fra Søstrene Grene, og igen noget Nuvo. Ja. Og det er de her op, det er, glitter drops. Ja, Nuvo glitter drops. Yep. Og så har jeg mere Nuvo. Ja, det kan man nok regne ud af, det er jeg lidt vild med. Det er jo igen til pynt, så det må vi ikke gå ned på. Så har jeg her nedenunder
der har jeg lidt forskellige former for lak, neglelak. Det er sådan noget, jeg bruger, når jeg sidder og maler med miniatyrting. Så har vi herovre. Ja. Så har jeg lidt klistermærker her, frimærker og sådan noget hernede i. Frimærker og sådan lidt af hvert. Og her har jeg lidt sjove stempler med ord på og alfabetet. Og det samme hernede. Og herhenne, der har jeg min StazOn og Memento. Der har jeg så det sorte og hvide inks. Og hernede har jeg pladerne til at sætte stemplerne på. Og den sidste hernede, der er der sådan lidt til lidt ansigt og sådan lidt klistermærker. Og herover der har jeg så voks fra Tim Holst og Finnebær Stamperia. Og hernede igen. Og her der har jeg bare sådan nogle vinduer og døre og alt muligt Infinra. Og herover der har vi mere 3D, sådan noget pearl, 3D pearl, ligesom Nuvo Drops. Og dem her kender I også. Så det er da ikke det, vi kommer til. Der er til metal og sådan noget her også. Og til sten. Når vi så kommer herover, så har jeg til alt det der til mine blomster her. Der har jeg de her støvdrager i forskellige farver. Ja. Forskellige slags. Og fortsætter herover. Der er nogle, der er lidt større. Yep. Forskellige igen. Ja. Så hvis vi går ned her, så kommer alle mine punches til blomster og ja, forskellige slags mønstre. Alt muligt forskelligt. Og firkanter og cirkler og sakse og border i alle mulige forskellige. Så hvis jeg lige kører den her ud, så har jeg den her inde bagved, hvor jeg også har punches. Og det her, den har sådan nogle forskellige, så man kan lave forskellige mønstre, når man skærer sit papir ud. Og hernede, der har jeg til punches til kuverter og til at lave blomster og endnu en skæremaskine her, om jeg har simpelthen så mange forskellige af de her slags her. Fra We Are Memories, tror jeg, det hedder det ikke det? Hvad hedder de? Ja, det hedder det mærke. Og hedder det We Are... Ja, er det We Are Memories? Eller hvad, du kan ikke engang huske, hvad det hedder. Det er også fuldstændig lige. We Are Memory Keepers. Der har jeg både til blomster og til kuverter og som sagt alt muligt forskelligt. Og hernede er der flere forskellige slags skæremaskiner og en hulmaskine. Det bruger jeg ikke så tit, så det ryger det her bagved. Sætter vi lige den. Nej, det gør vi ikke. Vi skal også kigge på skufferne. Så herover. Jeg går lige lidt tilbage, fordi her har jeg jo skuffer fra IKEA, de her Adex kommoder. Har også en her, og så har jeg en bordplade ovenpå. Og der er ligesom inde på værkstedet, der har jeg fået min mand til at hæve det lidt, for jeg kan bedst lige at stå op, når jeg arbejder. Det er meget sjældent, jeg sidder, og derfor den stol, der står her også, det er sådan en højstol. Jeg kan bedst lige at stå op. Men der hernede, det her, det er sådan nogle gamle make-up læbepensler og sådan noget, som jeg godt kan finde på at sidde og bruge, når jeg arbejder, hvis de skal have lidt røde kinder eller sådan et eller andet. Og her der er sådan nogle intens blokke, sådan nogle kridtblokke. Og her der har jeg mit chipboard, forskellige slags også inde bagved her. Fortsætter det med det i. Og det her det er sådan nogle papirstrimler, hvor man kan lave papirhjerter og alt muligt. Men det bruger jeg det ikke til. Eller julehjerter hedder det. Det er den her julehjerter. Men det bruger jeg det ikke til. Nu skal vi lige have samlet den her op. Den fik jeg selvfølgelig lige væltet på gulvet. Lægger vi det op på bordet. Så. Jeg bruger det til, når jeg laver kort. Jeg kan lige tage den ud, så man kan se det, hvad det er, jeg snakker om. Jeg har sådan en hel masse strimler hernede til at sætte som pyntekant.
hele vejen rundt. Ja. Så nu vælter det ned af hylderne. Simpelthen. Sådan. Ind med det igen. Så vi lige kan få kigget her i skufferne. Jep. Så er den første skuffe her. Der har jeg mit noget af det ler, jeg har lavet for min silikonform derinde. Og resin. Så hernede, der har jeg en 5'er forskellige slags. Jeg tror også lige, jeg vil rejse mig op. Sådan der. Og det skal laves om. Det her, det er jo sorteret og ligger jo rigtig, rigtig fint. Det er der ikke nogen problemer i. Det fylder bare for meget. Så der skal jeg simpelthen i gang med at få lavet nogle flere af de her små kasser her. Som jeg også viste en video med fra Lisbeth Craft Design. Hvor jeg så vil her på midten vil jeg lave et hul, så man kan kigge i. Og så vil jeg skrive på æsken, hvad det er, der ligger nede i. Og så skal de simpelthen stå sådan her lodret. Fordi så kan tingene ligge deri, for det fylder simpelthen for meget. Så får jeg nemlig også frigivet en skuffe til mine Tim Holtz ting. Men det var mit 5'er til jul. En 5'er die cuts mere her til jul. Og en 5'er die cuts til jul her. Forskellige slags. Og der er vi over i noget filt hernede. Yep. Og den hernede, der har jeg nogle tomme æsker, som jeg skal have lavet nogle flere af. Og så har jeg til, en masse smykketing, som jeg ikke bruger så tit. Yep. Så går vi herover. Der har jeg glansbilleder i den første her. Og de er sådan nogenlunde sorteret i, hvad det er. Så har jeg mere en 5'er die cuts her. Forskellige mærker. Og ja, det er fint, man lige kan tage så en lille kasse her med op til bordet. Men det fylder bare, det fylder meget. Så det skal jeg simpelthen have lavet om. Og mere en 5'er her. Og det er fra forskellige steder fra. Og noget jeg selv har lavet også. Men der er rigtig meget fra Mente og i skufferne her og Stamperia. Og så er der også lidt paper dolls og sådan noget hernede. Og der er også hende der La Blanche. Køber jeg også en del af. Hun laver også nogle fede ting. Og der er også noget med nogle mus. Og ja, der er sådan flere. Og kaniner og sådan noget. Der er nogle gode ting hernede i. Og nogle af Tim Holtz figurerne ligger her. Og noget andet. Og lidt Tim Holtz tilbehør, der er skåret ud. Og ja, men der er noget af det rust, jeg lavede. Og ja, lidt af hver. Og den sidste skuffe, den er ikke så interessant. Det er bare sådan diverse kontorting. Ja. Yep. Går vi lige herover. Så tager vi lige herop for, undskyld, lige. Så har jeg min Gemini elektriske maskine, har jeg stående her. Og der har jeg under min Nuvo, der har jeg alle skærmaskinerne til. Og så har jeg alle mine glimmer pinde her fra Spectrum Noir. Og mere glimmer herover og hvide og sorte pinde. Så har jeg min store skærmaskine fra Tim Holtz. Jeg har en masse af de her Derwent Inktense ink pencils, som er rigtig gode, når man laver art journaling for eksempel, eller junk journaling, til at lave skygger med. Dem bruger jeg rigtig meget til det. Det er derfor, de står så tæt på. Og så har jeg meget med, jeg har arbejdet rigtig meget med farveteorier på et tidspunkt, mens jeg var lærer. Så der har jeg i alverdens former for farvecirkler herover og nogle små søde bøger, jeg har fået med børn. Og der er mine 2 børn, de sidder der. Og så har jeg en masse linealer, så har jeg mit lys, der altid er tændt. Og så har jeg mine stempler med mit navn på herover og almindelige stempler hernede, hvor der står glædelig jul og så videre. Så har jeg herover, der har jeg de her farver, color stick, sådan nogle fedtfarver fra, Jane Davenport. Og så har jeg de her fra, også de her fedtfarver fra Gelatos.
Jo, Gelatos, ja. Jeg kan lige pludselig huske, hvad de hedder. Og så har jeg også nogle farveblyanter her. Watercolor pensel her. Og herover har jeg flere farveblyanter. Og lidt forskellige nips. Og så er der også en lille smule værktøj stående her foran. Og her der har jeg min computer. Og lægger vi lige den op der. Og så har jeg herinde, der har jeg alle den her kasse fyldt med ord, klistermærker. Og der er også en hel masse Tim Holst her. Ja, og der er også noget fra, igen, vores søde veninde, Marta. Det er sådan nogle klistermærker fra hendes tid af. Nogle hun har solgt og været med til at lave. Ja, forskellige slags. Simpelthen. Det er det, der er her. Den ryger lige hernede igen. Hvis jeg kan få den ind. Det kan jeg ikke, hvis jeg kun holder en hånd. Den må komme herop og stå. Så har jeg en skuffe hernede. Og herinde bagved, der står sådan noget gammel makeup, man også kan bruge til at lege med her i studiet. Ikke til at tage på ansigtet, men til at lave skygger og sådan noget med. Og hernede, der har jeg mere tape. Og lim. Og til limpistolen. Og her har vi mere tape, 3D-puder. Yep. Og herover der har jeg min brother, min Dymo-maskine og nogle ekstra lager servietter. Og så har jeg også nogle ekstra briller. Det skal vi jo ikke gå ned på. Og under min computer, der ligger der nogle af de her lækre hudfarver. Tusser. Yep. Og så har jeg herover, der har jeg et lille sliklager. Men det var sådan set ikke det, jeg ville vise jer. Det er bolsjer og sådan noget og tyggegummi. Men herinde, der har jeg lager af embossing og så videre. Og så har jeg min skuffe med embossingpulver. Der har jeg fra Nuvo. Og fra Wow. Og Cosmic Shimmer. Og de der, det er også Wow. Yep. Og embossing hernede. Tilbehør til embossing inks og så videre. Og så fra Distress. Og altså Tim Holst og Ranger. Yep. I forskellige farver. Og hernede, der har jeg forskellige slags halvperler. Yep. Og her, der har jeg også flere halvperler. I forskellige slags. Som nogenlunde sat i system i farver. Yep. Og den er ved at falde ud. Den gave, den der. Og så har jeg de der sequins. Ja, shakerpynt. Alle mulige forskellige slags. Altså. Og det bruger jeg jo heller ikke ret tit. Altså, men det er jo meget sjovt at have, når man skal lave shaker-kart. Kort. Ja. Har jeg så ikke snart været det hele igennem, og nu har vi også været i gang i over en time. Så hvis I er lige ved at blive trætte eller har spolet, så kan jeg godt forstå det. Men det var mit krearum, mit skrabrum. Og det er jo herinde, jeg er det meste af tiden. Nu kan vi lige sætte den her på plads også. Så det er, hvad jeg har gemt sådan i skuffer. Der er ikke rigtig nogen skabe herinde, så det er skuffer og hylder. Ja, og det var hyggeligt at dele det med jer. Og jeg ved ikke, om det kan være en inspiration til nogen med noget organisering eller noget. Jeg prøver at organisere mig ud af det og have det sådan nogenlunde i systemer her. Men det kender jeg jo godt. Nogle gange så kan pladsen jo mangle, og man må gøre det så godt. Og som jeg også har sagt før, mit krearum, eller begge rum, der er ikke nogen af dem, der er perfekte, og der er ikke nogen af dem, der er egnet til Picture Perfect eller Instagram-værdigt eller et eller andet. Men det fungerer for mig, og det er mine steder, hvor jeg kan komme ind og lade batterierne op, og jeg elsker simpelthen at være herinde. Jeg elsker at lege, jeg elsker at lave nye projekter. Så det var nok alt for mig for nu.
det var den sidste del af, hvordan der ser ud bag kulisserne og i min skrabrum og værksted. Så tak fordi I kiggede med. Håber I har hygget jer. Håber ikke det har været alt for forvirrende, og jeg har kørt kameraet forkert og sådan noget, fordi jeg har det af min telefon, jeg kører med, og det er lidt svært at både selv skal vise, hvad man har, og så samtidig skal holde øje med, om det bliver filmet. Så jeg håber, at det meste er kommet med på videoen. Så ha' det rigtig godt. Vi tales ved. Tak for jer. Hej hej.